Altså, der tænker jeg, at vi holder den sådan her, så den drøber ned igen. Ja. Lige der løbet ud. Og der er tid. Det var bare følge den hele. Så er det ikke også en centimeter? Nej, hvad er det? Så kan vi isolere den, og så skal vi... Ja, så skal vi sætte.